Hej. Jeg er blevet spurgt, om jeg vil lave et klip om det der med at være midt i sin udvikling og lige pludselig blive bange for det nye. Det med, at man står med et ben i det gamle og på vej til at træde ind i det nye, og angsten og tvivlen kommer op. Hvad skal man gøre? Som jeg ser det, er det en helt naturlig del af processen. Og noget af det fede ved at træde ind i det nye, det med at stå midt imellem og vide, at alt det gamle er det sikre, men også alt det, der har holdt en nede. Og så kan træde ind i noget nyt. Og det, der er ved det nye, er, at vi ved ikke, hvad der venter os. Og kroppen reagerer, frekvensniveauet inde i kroppen begynder at reagere på, at vi står midt imellem. For mig, når jeg tvivler på mig selv og tvivler på hele situationen, så har jeg tillid til, at jeg har valgt alt, hvad jeg går igennem, før jeg kommer ned. At universet altid ønsker mig det bedste, og uanset hvad jeg gør og træder ind i, er det altid en del af noget nyt. Det nye, jeg træder ind i, er enten en del af en læring, eller en del af noget løsrivelse af der, hvor jeg har været. Og uanset hvad, uanset hvilken følelse der skabes, uanset hvilken udfordring vi stilles for, vil det at rykke sig imod noget altid være bedre end at blive stående stille. Tvivlen er helt vildt enormt fed. Men jeg synes virkelig, at det er en gave at stå og ikke vide fra eller til. Fordi når tvivlen er så stor og får lov at fylde så meget, og vi så endelig træffer et valg og turer træde det sidste skridt, og tvivlen forsvinder, så skabes der bare sådan en ro og lethed og indre kærlighed, som er alt tvivlen værd. I det man træder det sidste skridt og mærker, at det man gør er det rigtige for dig, så er du ikke et sekund i tvivl. Og følelsen af velvære og følelsen for at have gjort det, der var det rette for dig, er så stor en glæde, at den er tvivlværdig. Så jeg håber, det her det kan hjælpe dig lidt på vej. Og tak for dig. Vi ses. Hej.